Brugerne ved da heller ikke, hvad de vil have. Vi har et helt forskelligt syn på, hvem vores kunder er. Vi har brugt alt for mange ressourcer på denne detalje, og så betyder den ikke ret meget for brugerne. Jamen, så vil jeg gerne have lov til at byde velkommen til alle. Først så skal jeg jo byde jer velkommen. Velkommen til jer, der er gæster i huset, og selvfølgelig også til resten. I dag der skal vi så prøve at samle lidt op på, hvad der er kommet ud af projektet, og hvad vi sådan kan anbefale til andre. Og som I kan se, så har vi været så heldige at få tilskud under Erhvervsbyggestyrelsens program for brugerdrevet innovation, og vi har været 2 partnere i det her projekt, og det er Tego, som ligger lige over på den anden side, og så os. Vi startede ud med at lave et forprojekt, 19 metoder til brugerdrevet innovation, som vi kunne finde dokumentation for. Og jeg kan sige, at det her forprojekt det blev brugt rigtig meget, rigtig mange forskellige steder. Og så sagde man, så har vi brug for at kigge på, hvor er de her virksomheder, vi skal afprøve de her metoder, hvor er de henne med hensyn til brugerdrevet innovation. Brugerdreven innovation har været meget fremme det sidste par år, så det vil vi gerne lære lidt mere om også, og se om vi måske kunne bruge nogle elementer af det. Ulti tilbyder os så, at vi kunne få nogle smagsprøver på, hvordan man kan bruge brugerdreven innovation. Der faldt vi jo for i hvert fald en af metoderne, som vi synes, der også var meget praktisk orienteret, hvor man går ud direkte og spørger brugerne, som hedder Online Communities. Vi fandt ikke noget færdigt udviklet website til livsstilsprodukter, men gennem en af Bettinas mange japanske bekendtskaber, der blev Bettina præsenteret for det japanske firma Elephant Designs hjemmeside, som hedder www.akuso. Det Online Community, som vi kom med på, det var jo et japansk baseret, og det besværliggjorde en del på grund af sprogbarrieren. Så altså, jeg vil sige, kommunikationen med brugerne kunne have været bedre, men det var spændende på at arbejde med det på den måde, at vi lagde bare et produkt ud til brugerne, som de så kunne kommentere på og komme med nogle forslag til nogle ændringer på. Og vi fik faktisk rigtig mange henvendelser fra brugerne. Det var super spændende at se, hvad de havde af tanker omkring vores produkter. For os er det mere respons fra brugerne, end det er selv produktudviklingen, der er vigtig. Vi valgte at deltage i det her projekt for 2 år siden, og det gjorde vi, fordi at alle på det tidspunkt talte om brugerdreven innovation. Og vi vil også gerne være med på beatet og tænke, at det her det er en god chance for at komme ind og snuse til det. Det har været meget interessant for os, men vi har aldrig prøvet noget lignende. Og efter jeg har fået den første præsentation, jeg husker det var i november i Tego, det synes jeg, det har fanget vores interesse, og det gik vi med på. Den metode, Desired Outcomes, som vi anvender, er ikke en metode, som man bare lige som virksomhed kaster sig over. Men vi står i dag med resultaterne af en lang proces, som giver nogle helt konkrete billeder på, hvordan forbrugeren tænker i år 2010. Det var meget sjovt at lige opleve, at folk, som ikke har forstand på arbejdstøj, de har været inde på opgaven, og de har stillet nogle spørgsmål, som lidt skæv og nogle nyt, og på en meget utraditionel måde, vil jeg sige. Ikke på vores måde. Og det synes jeg, det var meget interessant at lige finde nogle spørgsmål, som jeg kunne aldrig komme i tanke om at spørge. Men fint nok, det kom noget ud af det. Kunderne skal i den grad vælge og ville have vores produkter i dag, fordi der er en kæmpe stor udbud i vores branche. Og der er ikke så stor købekraft længere hos kunderne, som der har været. Så de bedste, de overlever. Og netop derfor har det vist sig at være meget, meget værdifuldt for os at være med i projektet, fordi vi nu står med en stærkere viden. Fordi vi nu er tættere på de kunder, end vi nogensinde har været. Og derfor er timingen helt fantastisk i det her projekt. Det vidste vi ikke, da vi startede for 2 år siden. Det er lidt held, der kommer ind i billedet der. Fremover vi vil arbejde meget mere med vores slutbrugere, end vi gør i dag. Jamen, vi ønskede at deltage i projektet, fordi vi har oplevet, at vi har designet og forsøgt at sælge nogle borde, som vi selv synes var rigtig gode løsninger på borde, men som af grunde, som vi ikke bagefter kunne forklare, overhovedet ikke solgte i butikkerne. Og da vi så fik muligheden for at få afprøvet vores idéer i et forum, inden at vi kom ud og stod i butikkerne, så greb vi chancen og sagde, det vil vi gerne prøve. Da vi først gik med i det her forløb, så startede vi egentlig med at afholde en fokusgruppe her på Tego her i Herning. Vi går jo mere og mere fra at være produktbaseret til at gå over og være fokuseret på, hvad er det kunden vil have,
Og ikke hvad er produktet, fordi at produkterne de har det med at blive forældet. Det koster en del arbejde, og man skal være åben for at tage det på sig, fordi at vi får ikke mere ud af det her, end man selv putter i. Vi går jo lidt i vores egen osteklokke og sådan, har vores egne meninger, og dem går vi og bekræfter hinanden i hver dag, og så bliver vi enige om, at så er det nok sådan, som verden ser ud. Det er hamrende dyrt at køre det hele i stilling, og så finde ud af, at det var ikke noget alligevel. Vi har haft nogle positive oplevelser med det, og jeg kunne sagtens forestille mig, at vi gjorde det på sådan en lokal plan, at vi i vores nærområde selv tog nogle folk ind og inviterede dem ind, når vi havde nogle nye produkter, og så ligesom lod dem syreteste og se, om de også får den samme oplevelse af produkterne, som vi gør. Vi har deltaget i projektet Brugerdreven Innovation og har arbejdet med personas. Vi var så heldige at blive valgt ud og få muligheden for at kunne deltage i det her projekt. Der var flere veje, vi kunne bruge for at komme i gang med det. Og så blev vi rådet til at vælge den model med en beskrivelse af personas. Når man starter med at skal kigge på sådan et projekt, der bliver fremlagt for en, så kan det godt være en lille smule uoverskueligt. Men vi må indrømme, at igennem processen har vi oplevet, hvordan tingene har udviklet sig, og tingene er blevet meget mere håndgribelige undervejs i processen. Så i dag er vi jo rigtig glade for, at vi har haft den mulighed for at være med. Det vi har lært, tror jeg, i den her proces, det er, at når vi tænker emballage, når vi tænker in-store salg, når vi tænker markedsføring, så skal vi i højere grad sætte os i brugernes sted. Man kan sige, at vi jo troede, at vi kendte vores kunder. Nu ved vi det. Så det har været meget positivt den vej rundt. For mig har det været en kanon chance for at komme ud og træffe nogle af de mennesker, der rent faktisk har købt produkterne. Som har købt nogle af de møbler, jeg selv har tegnet, for eksempel. Jeg synes, det har været et spændende projekt, og jeg tror, at personas vil indgå som en del af vores fremadrettede aktiviteter på lige linje med og supplement til en række af de andre brugeranalyser, som vi laver. Og dermed er jeg også sikker på, at vi får nogle langt bedre produkter til vores kunder også fremover. Man kan sige, at det er egentlig faktisk begyndelsen på det videre forløb, fordi vi vil ikke bare sige, at nu er det endnu et projekt, der skal stå op på hylden, en flot bog, men vi vil gerne køre videre med de her virksomheder og støtte dem nu til virkelig at komme ud over rampen og bruge de her metoder. The job you hire the product to do. Vi bruger det ikke bare til at spise ved, men også lektielæsning. Så skulle det være bord, der kunne stå sig ud. Jeg er faktisk blevet overrasket over, hvor utrolig ens folk er. Hvad er det præcis, der går galt? Hvor er det, der opstår nogle ting, som ikke er opbyggelige? Hvor er det, der sker noget, som brugeren ikke havde lyst til, at der skulle ske?